Hej og velkommen tilbage. Den her gang der skal vi kigge på at få et MQTT-device fra Homey over i Google Home, sådan så vi kan bruge sådan en Google Smart højttaler til at styre vores enhed. Jeg bruger personligt de her JBL Link højttalere, som jeg har i alle rum i hele huset, og så har jeg så de forskellige typer. Det her det er en JBL Link 20, men jeg har også JBL Link 10, JBL Link 500 og JBL Link View, så de passer til størrelsen på rummet og hvilken funktion de har i det enkelte rum. En af fordelene ved de små her, det er, at de har indbygget batteri og er vandtætte, så man kan både have dem på badeværelset eller med ud i haven osv., uden at de går i stykker. For at kunne få vores MQTT-device over i Google Home, så bliver vi nødt til at binde den sammen med et virtuelt device, så derfor skal vi have appen Virtual Devices, den jeg har hernede i bunden. Så hvis ikke du har den i stedet, så se lige at få den i stedet op på plusset heroppe i toppen, og så ellers bare søge efter det. En anden meget vigtig detalje, som vi lige kan kigge på, det er, hvis nu jeg tilføjer et nyt device, og jeg tager sådan et Virtual Device, og Device, og installere. Og vi siger, at det er en fan. Hov, det var ikke rigtig skrevet. En fan. Næste. Og ikonen, det er reelt set lige meget, men jeg vælger lige en fan. Herinde har vi jo så rigtig mange muligheder, men en af dem er rent faktisk en fan. Og det kunne man jo sige, det vil være en rigtig lækker ting, så vi tager fan. Og her der siger vi så, at den også skal være dimmable, sådan så vi kan styre hastigheden. Vi har en on-off, og det burde jo reelt set være fint, så vi trykker næste. Og devicet er addet. Så nu har vi heroppe i toppen en fan med et niveau. Og vi kan så se her, at der rent faktisk står lysniveau, selvom at det er en fan. Og det der så er med den her, hvis man importerer den over i Google Home, det er at, det kan vi jo lige prøve, Google, synkronisere enheder. Okay, synkronisere enheder til Smart Link, Harmony og Homey. Så går vi lige over i Google Home-appen. Og så skal vi lige have fundet vores nye device her. Den var her. Og det vi så kan se her, det er, at vi kun har muligheden for tænd og sluk, og ikke også at stille hastigheden, ligesom vi har over i Homey. Så det er jo ikke godt nok. Det vi så kan gøre over i Homey, det er, hvis vi i stedet for at tilføje den som en virtuel fan, så tilføjer den som en virtuel pære. Det har jeg gjort hernede faktisk. Så jeg kan få mig på den der. Og der har vi jo så et lysniveau, og reelt set tænd og sluk også. Så de samme muligheder, bare at den bliver vist som en pære i stedet for. Og hvis vi så lige finder den over i Google Home, så skal vi selvfølgelig lige huske på, at den er bliver vist som en lampe. Så det vil sige, at vi skal ind under og finde den her under pære og der og blæseren der. Og så har vi den her, hvor vi rent faktisk også har den med en justerbare, slider her. Og i og med, at vi kun bruger Google Home-appen til stemmestyring og ikke til selve styringen via iPhone'en, så gør det jo ikke noget, at den er vist som en lampe derinde, så længe det virker. Herinde i Homey, der har den jo så stadig et blæserikon. Den har så også bare lige en farve, fordi at, det jo er en pære. Men det synes jeg er rimelig nemt at ignorere, når man tænker på, at de to henholdsvis fan og blæseren her på billedet, de ligner hinanden fuldstændig, lige med undtagelse af den prik der. Så lad os bare få slettet den her op igen. Den er der ikke nogen grund til, vi har. Og lad os så få kigget på at få lavet nogle flows, der understøtter det her. Men vi kan jo starte med at tage vores testflow fra sidst. Og så få ændret den her when, fjern den. Og så tilføj læser run og tændt. Så tænker jeg umiddelbart, at jeg gerne vil have den til at starte på mellemste hastighed, når man bare trykker på tændknappen,
For jeg kan ikke rigtig se nogen grund til at starte på hverken højeste hastighed, som larmer helt vildt, eller på den laveste hastighed, hvor den næsten ikke flytter noget luft. For jeg tænker umiddelbart, at når man tænder for den, så er det fordi, man gerne vil have den til at flytte noget luft. Så husker vi lige at ændre navnet. iPhone 3 on. Save. Og så lad os lige med det samme duplicate den her, og så lave en off. Lige få fjernet det her kort. Og så tage slukket. Og så skal vi huske at sende 0 her, som var kommandoen for sluk. Bum. Så kan vi jo lige for god ordens skyld bare lige tjekke, at de her to ting de virker. Så I også kan være med. Hvis vi tager den var der, blæseren, og trykker tænd, så skulle man gerne kunne høre den her om bag mig gå amok. Og så trykker jeg på sluk igen. Og den slukkede lige så fint derom. Så det var simpelt tænd og sluk. Så lad os komme videre med at få lavet de forskellige hastigheder. Og der skal vi lige huske at tænke på, at vores slider der, den går fra 0 til 100, men vi har kun tre hastigheder at arbejde med. Så derfor, det jeg vælger at gøre, det er at inddele de 100 i, hvad hedder det, i tre klumper. Så lad os lige lave en først en, hvad hedder det, blazer 0, altså det vil sige også off, men som virker med slideren i stedet for. Så vi trykker lige på duplicate igen, og så laver vi en her, der hedder 0, og fjerner det kort der, og siger, at lysniveauet ændrer sig, og logic er mindre end. Og så skal vi lige op og vælge her, at det er niveauet. Og så en lidt spøjs ting her, det er, at selvom alle andre steder, at tallene står i procent, så her i logikdelen her, der er det mellem 0 og 1, som er den range, vi har arbejdet med. Det vil sige, at jeg vil gerne have noget, der er under 1 procent, så er den slukket. Så det bliver så 0.01. Og vi har stadig den rigtige MQTT-kommando hernede, hvor den sender 0. Så vi trykker save. Og vi trykker duplicate igen. Og så siger vi niveau 1. Bum, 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 bum. Større end. Niveauet er større end 0. Og mindre end 0.34. Og der skal vi igen huske på, at eftersom at det er mellem 0 og 1, så bliver kommatallet tilsvarende til procenterne, hvis det giver mening. Så det er fordi, jeg gerne vil have den til at skille ved, 33%. Derfor siger jeg, at den skal være mindre end 34%, og tilsvarende større end 0, fordi den ikke må være 0. Og så skal vi lige ned og have ændret fanspeeden her til 1 og save. Og vi trykker på duplicate igen, og så skal vi have lavet en til hastighed 2. Og der siger vi, at den skal være... den skal være større end 0.33, og den skal være mindre end 0.67, og så skal vi selvfølgelig ned og ændre MQTT her til at sende et total, save. Så mangler vi bare makshastigheden, så lad os få lavet den sidste her, og sige 3. Og så skal vi ikke bruge den her, mindre end mere. Så skal vi bare bruge en, der er større end. Og vi vil godt have den større end 66. Og så skal vi have sat hastigheden til 3. Save. Så lad os for god ordens skyld først gå over i Homey og se, om det virker.
Så hvis vi trykker på blæseren og holder den inde her, så vi kan få selve den der slider, så lad os prøve at sætte den til max. Det lyder umiddelbart rigtigt. Den skruede også ned. Og den skruede endnu mere ned. Og jeg kunne høre den slukket. Og så har vi selvfølgelig stadig også bare tændt. Og sluk. Så alt ser ud til at virke i selve Homey. Så lad os se, om det også virker over i Google Home. Der har vi så lige et problem, fordi den ikke kan skrue længere ned end til 1%. Det er umiddelbart ikke et problem, hvis man bruger stemmestyringen, fordi hvis du så siger sluk eller 0%, så hvad hedder det, slukker den også. Så vi kan jo prøve nu med sådan en højtaler her og sige Google, sæt blæseren til 100%. Helt i orden. Indstiller lysstyrken for blæseren til 100%. Google, sluk for blæseren. Google, tænd for blæseren. Helt i orden. Tænder to enheder. Og der har jeg så lidt et problem med, at jeg også har noget, der er registreret som en fan i Google, så der synes den bare, at når jeg siger blæseren, selvom at den her den hedder blæseren, så skal den også tænde alle andre fans. Så der skal jeg måske have fundet ud af et andet navn til den. Google, sæt blæseren til 0%. Helt i orden. Indstiller lysstyrken for blæseren til 0%. Og det var egentlig alt for den her gang. Nu har vi fået blæseren over i Google Home og fået den til at virke med stemmekommandoer. Så som altid, er der noget ris, ros, noget I gerne vil have kigget på og så videre, så skriv det ned i kommentarerne, og ellers ses vi bare i et andet afsnit.